Det her, det er en drone ST9 i version 2-udgaven. Den her super fede begynderdrone, som alle med lidt tålmodighed kan lære at flyve. Den her video kommer til at handle om, at du kommer rigtig godt i gang og får de her gode fif til at sikre en super fed opstart af din drone. Og hvis man er super skarp, så kan man lige se hernede i bunden, står der A, B, C, D, E og F. Det er omkring de kameraer, man kan tilkøbe til dronen, så hvis man har lyst til at nørde lidt med nogle kameraer, så har jeg sådan en helt separat video, der løber de her kameraer, forskellige kameratyper igennem. Den her video kan du finde i linket i beskrivelsen hernede under. Så hop lige ind og se den, hvis du har tænkt dig at købe et kamera til næste 9 drone. Jeg lægger kassen herover. Jeg har allerede tømt den og pakket den ud. Sådan ser det ud. Alt det grej, der er nede i kassen. Og lad os lige lynhurtigt løbe det igennem. Helt åbenlyst ligger der 2 manualer hernede i. En hvid og en gul. Og den gule er altså skrevet på dansk. Og den er altså super fed lige at løbe igennem. Så selvom du har set videoen her, så er den altså god lige at have ved hånden. For der er et par piler, et par beskrivelser til alle knapperne på senderen. Så der kan man altid lige kigge ned og se, hvad den lige knappen gør. Så selvom du har set videoen her igennem, så hop lige ind og se den gule manual som et minimum, lige læs og forstå den, så du ved, hvad knapperne på dronen gør. Der er mange knapper, så man kan hurtigt lige løbe vild i det. Udover dronen og senderen, som er 2,4 GHz, en super lækker sender i version 2'eren, rigtig lækker at have i hånden, så ligger der et par poser ned i. En pose med propelbeskytter, ben og en lille skruetrækker til at montere propelbeskytterne med. En lille pose med tilbehør til senderen, mere om dem senere. En lille USB-lader og en pose med ekstra propeller. Også mere om ekstra propeller senere. Lad os bare komme rigtig godt i gang. Jeg skal have frigivet batteriet fra dronen, så jeg kører lige lågen her i bunden ud. Og hernede i ligger dronens lithiumbatteri. Så det skal jeg lige have ud og have sat til ladning. Den her USB-lader er en maksimum 2 amperes lader, det vil sige, at du kan bruge en USB-adapter med maksimum 2 amperes output. Det skal du faktisk selv have. Så her har jeg min stikkontakt og min USB-adapter. Det her, det er en 1 amperes adapter. Den er under de 2 amperes, så den er super fin at bruge. USB-laderen monteres bare i USB-adapteren, og så kan man se, så blinker den rød her, når den er klar til at lade. Så den lille diode i laderen står bare og blinker pænt rød, og det betyder, at den venter på at finde batteri. Så snart jeg tilkobler batteriets hvide stik til laderens hvide stik, så kan man se, så skifter dioden fra blinke rød til at lyse konstant rød. Så længe den lyser rød, så lader den. Når den går ud, når dioden herinde slukker, jamen så er den faktisk færdig med at lade. Nogle ladere kan også begynde at blinke rød, andre kan blinke grøn. Der er lidt forskellige ladere på markedet. Den her, den holder altså op med at lyse konstant rød, når den er færdig med at lade batteriet op. Det lægger jeg lige til side, så kan det lige stå derovre og hygge sig. Så kan vi gøre dronen klar, jeg tror lige, at jeg starter med ben og propelbeskyttere. Ben er selvfølgelig nødvendigt, hvis du har et kamera. Hvis du tilkøber et kamera til din drone, og der har jo den her film, som du kan finde nede i beskrivelsen, så skal det slides ind under bunden her, og det betyder, at man kommer til at lande på kameraet, hvis det var sådan, at man havde et hængende under. Så det har de heldigvis hjulpet os med ved at vedlægge sådan et par ben her, så man lige kan klikke op i bunden af dronen. Og det sikrer så, at man ikke lander ned på kameraet, men lander ned på de her ben. Det er super smart. Nede i posen ligger der også 4 propelbeskyttere, og de er super nemme at montere. Man klikker dem simpelthen bare lige ned her ved siden af propellen. Sådan der, og sådan der. Og så kan man lige sikre, at propelbeskytteren ikke forlader dronen ved at skrue den fast med det her lille, den her lille stjerneskruer. Der har de været så søde at vedlægge en lille skruetrækker. Så den monterer jeg lige fast sådan der. Og der er 4 af dem, så det er bare at komme i gang med at få dem monteret ude i alle hjørnerne. Og en propelbeskytter er en super fed ting at have, fordi at den beskytter propellerne mod svage sammenstød. Og så beskytter den også fingrene for ikke at ryge propellerne. Så man kan hele tiden se, hvor er det, man skal holde fingrene væk fra. Men det er sådan, hvis man styrter ned med en drone, så kan der opstå skader på propeller, og så er det altså ret vigtigt, at man skifter. Og der har de heldigvis lagt en pose med propeller, ekstra propeller ned i kassen, og skulle man løbe tør for dem, jamen så må man ind og tilkøbe flere reservedele. Der er et fuldt reservedelsprogram til ST9-dronen, og det kan altså være nødvendigt. Så kom de 4 propelbeskytter på, jeg sikrer dem lige med skruen, og så tror jeg lige, vi skal løbe de her propeller igennem også, for alle 4 propeller på dronen her er hvide, men de er faktisk forskellige. Der findes A og B propeller. Og det er fordi, at nogle propeller drejer højre om, og andre propeller drejer venstre om. Så det er rigtig vigtigt, at man lige sørger for at skifte til den rigtige propel, hvis man har haft et uheld. Så lad os sige, at den propel herovre, den er knækket. Så må jeg ned og kigge på dronen hernede. Og det kan være svært at se, så jeg tror lige, at jeg laver en lille tegning på den. Hernede kan man se, at der er et lille A. Det indikerer, at på den her plads skal der sidde en A-propel.
Og det kan man faktisk se ned under propellen hernede. Der er også printet et lille A. Sådan der. Og sådan der. Så skal jeg lige have fundet de ekstra propeller frem. Og så skal jeg lige ned og finde hernede, hvad for en kan være en A-propel. Jeg skal lige over lyset, for det kan være lidt svært at se. Det der, det var en B-propel. Det der, det var en B-propel. Og det der, det var A-propeller, A-propeller. Så der ligger to A og to B-propeller. Og jeg tror lige, at jeg tegner endnu en lille cirkel hernede, så man lidt bedre kan se. Sådan der. Hernede under propellen står der nemlig et lille A, og det er altså super vigtigt, at man får monteret en A-propel på en A-propels plads, hvis det er sådan, man har ødelagt noget. Hvis man kommer en B-propel på en A-propels plads, så begynder dronen at opføre sig noget mærkeligt. Så kan den overhovedet ikke let, for så drejer propellen faktisk den forkerte vej rundt. Så vær ekstra opmærksom på, hvis I skifter en propeller, de sætter en A-propel på en A-propels plads og en B-propel på en B-propels plads. Det er to af de to propeller A-propeller, og de to propeller her er B-propeller. Så fik vi også skåret det ud, pap. Jeg lægger de ekstra propeller lidt til side. Lad os gøre senderen klar også. Til den skal jeg bruge nogle gode AA-batterier. Hvis man bruger dårlige AA-batterier, så beder man altså om at blive udsat for problemer. For der sidder en lille radiosender inde i sådan en controller eller sender som den her. Og den kræver altså et par rigtig lækre AA-batterier for at fungere. Så hvis man køber de allerbilligste AA-batterier, så får senderen ikke fuld power. Og så kan man altså opleve forstyrrelse på signalet. Og det er super ærgerligt, når ens drone hænger op i luften. E med 4 gode AA-batterier og lukke for lågen. Jeg bruger de her GP Super, man kan altså også bruge Duracell eller Energizer. Og så skal vi have fundet posen frem med de her ekstra dele. Det er sådan små sorte plastikdele. To af dem er formet som sådan et lille tårn, og to af dem er formet som sådan en lille knap nærmest. Og det er faktisk fordi man selv kan vælge, hvad for nogle styreinput man vil have. Så hvis man er typen, der godt kan lide de flade knapper, så kan man bare montere dem på. Og er man typen, der godt kan lide de her pinde, så kan man montere dem på. De skal lige presses forsigtigt ned i senderen. Jeg er mest til pindtypen, så jeg tror, jeg fjerner knappen igen og monterer den anden pind. Den skal altså bare lige trykkes ind, sådan der, og drejes på plads. Sådan der. Yes, så skal vi lige løbe senderen igennem en gang. Der sidder en masse knapper på. Der sidder to knapper heroppe. Så sidder der de her styrepinde, som også er knapper. Der kan man altså også trykke ned på. Så udover man kan rykke dem i alle retninger, så kan man trykke på dem. Og så sidder der nogle trimknapper hernede. Og lad os tage de to knapper heroppe til at starte med. Heroppe sidder der en speedknap, så der kan man vælge mellem hastighed 1, 2 og 3. Og hver gang man har slukket senderen, så hopper den selv tilbage i hastighed 1, så man skal altså, hver gang man lige er ude at flyve, selv vælge den hastighed, man vil flyve i, det er super smart. Herover sidder der en loop-knap, så hvis man flyver rundt derude og har frisk batteri på, så kan man vælge loop, så bipper den, og så skal man så vælge en retning, man vil loop i, f.eks. måske mod venstre eller mod højre herover eller frem eller tilbage. Man kan loop i alle fire retninger, venstre, højre, frem og tilbage. Så tryk på loop-knappen og vælg en retning, du skal loop i, så looper den i den retning. Hvis man trykker ned på sin højre styrepind, så går dronen i det, der hedder headless mode. Og headless mode kan være noget farligt noget. Dronen hjælper dig med at gætte en retning, den skal flyve i, men det skal altså bruges korrekt. Det vil sige, man skal have antennen peget den vej, og næsen på dronen peget den vej, når man starter dronen og starter senderen. Hvis man begynder at vende på senderen efterfølgende, og man så vælger headless mode, så går det helt i ged. Hold fingrene for headless mode, så I har forstået, hvordan det virker. Jeg har en helt separat video, der fortæller en masse om headless mode, så hvis du gerne vil bruge det, så hop ind og se den video. Herover har du en takeoff-knap, så hvis du trykker på venstre styrepind, altså ned på styrepinden, som om det var en knap, så starter motorerne, og så går dronen i luften. Men der er sådan en lidt smartere måde at starte dronen på, som gør det lidt nemmere at styre, og den kommer vi til lidt senere. Hvis man vil lande dronen igen, så kan man også gøre det på takeoff-knappen. Hvis dronen er i luften, og man trykker på takeoff-knappen, jamen så begynder dronen selv at lande. Og er man ude i noget, man ikke kan styre, så kan man altså bare holde takeoff-knappen nede i 3 sekunder, så cutter den forbindelsen til motoren. Så hvis den for eksempel ligger over en busk og går helt amok, fordi man er kommet til at styre den ned, så hold lige den knap i bunden i 3 sekunder, så cutter den poweren til motoren. Hernede sidder nogle trimknapper. Når dronen er i luften, og den for eksempel ikke står helt stille, det er svært at få dronen til at stå absolut stille i luften, hvis de ikke har en optisk stabilisator. Det har ST9-dronen ikke. De sidder på langt dyre droner. Så kan de godt trække en lille smule. Så hvis dronen hele tiden trækker en smule til højre, så kan man altså bruge trimknappen til venstre hernede. Så kan man trimme den i den modsatte retning, så man ligesom flytter nulpunktet på dronen, så man kan få den til at stå ret stille i luften. Og det fungerer altså rigtig godt. Man skal lige bruge lidt god plads og lidt god tid til lige at trimme dronen ind. Og senderen husker at trimme
skimmen. Det, der er enormt vigtigt, det er, at hver gang vi starter dronen, så skal den lige stå på en plan overflade, for den resetter gyven hver gang, man tænder for den. Så sørg for at stille dronen på en plan overflade. Hvis man vil ud og flyve på en græsplæne, så er det altså en rigtig dårlig idé at starte dronen ud på græsplænen, for det er altså svært at få den til at stå helt vandret. Så må man lige finde en bænk eller en flise, man kan sætte den på, hvis man vil flyve ud over en græsplæne. Så er der selvfølgelig nogle trimknapper i både venstre og højre side. Højre side er til at flytte nulpunktet på dronen, altså til at trimme den med. Venstre side er til at styre kameraet, hvis man køber sådan et. Så her har du faktisk tage billeder og starte video, så opad at tage et billede og nedad og starte video nedad igen, og også stoppe video. Så hver gang man trykker opad på den her, så tager den et stillbillede, og når man trykker nedad, så enten starter man eller stopper en video. Og har man købt den drone med en servo, der er sådan nogle bevægelige kameraer, så kan man faktisk styre det for knappen hernede. Det er super smart. Og så har du din venstre styrepind, som er højde op og ned. Sådan der. Hvis man trykker op, så stiger den i højde, og nedad så falder den i højde. Og rundt om sig selv her på siden. Og højre styrepind er kræng frem, kræng tilbage, kræng til venstre og kræng til højre. Så det er egentlig herover, man starter dronen. Rigtig godt fif. Det er lige at altid holde bagenden af dronen ind mod dig selv, for så virker alle styreinput logisk. Så jeg har bagenden af dronen ind mod mig selv, hvad når jeg hiver fremad i højre styrepind, så flyver dronen fremad, whoop, og bagud, så flyver dronen bagud. Hvis det var sådan, at jeg vendte dronen 90 grader og fløj fremad på styrepinden, så ville dronen jo bevæge sig til min højre side. Så et godt fif, når man er nybegynder, altid holde dronen bagenden mod dig selv, for så virker alle styreinput på senderen logisk. Lad os prøve at se til batteriet. Yes, den er gået ud, så vi er faktisk klar til at smide den en tur i laderen. Normalt tager en ladning omkring 60-80 minutter. Den har jeg snydeladet lidt, så den var super klar til lige at smide i luften. Måden man tilslutter dronens batteri på, det er ved at tage det lille hvide stik, som sidder hernede under, og koble til dronens lille hvide stik. Ups, så tændte den. Jeg skal faktisk lige op på off. Og så kan jeg lige montere dronens batteri fast ned i dronen. Sådan der. Heroppe sidder der en on-off-kontakt. Tilbage det er on, og fremme det er off. Og måden man starter dronen rigtigt på, det er ved at tilkoble batteriet, tænde for dronen, stille den på en plan overflade. Det er ret vigtigt, for den skal altså resette gyven hver gang. Det gør den altså selv. Så tænder jeg for senderen, kører gassen helt i top, og tilbage helt i bund. Så kan man se, så lyser senderens diode konstant, og dronens fire dioder ude i hjørnerne lyser konstant. Så nu er dronen faktisk reset og klar til at flyve. Og så kan I huske, at jeg sagde, at det her det var en take-off-knap. Hvis du trykker på den, så starter den motorne og går i luften. En smartere måde at tænde for dronens motor på, uden den går i luften, er faktisk at køre højre styrepind ned i højre hjørne, og venstre styrepind ned i venstre hjørne. Så starter dronen kun på motorne, men den flyver ingen steder. Så det er altså mig, der har fuld kontrol over, hvornår jeg vælger at hive op i venstre styrepind, for så giver den altså højde til lette dronen. Man kan slukke for motorerne igen på præcis samme måde. Lad os prøve at se, om den her S9 den vil arte sig at flyve lige så pænt. Jeg starter med motorerne, og så trykker jeg lidt opad på venstre styrepind. Så stiger den nemlig i højde. Og så står den her lige så fint, hva'? Prøv lige at lande igen. Upsan. Og det er som om dronen lige vil en lille smule fremad, så jeg kan lige tage og trimme to skridt bagud på trimmeren herovre. Og så prøver jeg at starte den igen. Ja, varme har. Og herover kan man vælge hastighed. Det er over i venstre side. Hastighed 2 på 2 bit, og hastighed 3 med 3 bit. Og så kommer der altså noget mere smæk på. Woo! Så flyver den. Det her, det er en super fed drone. Sådan der. Yeah. Man skal altså lige være forsigtig, når man flyver rundt derude. Og hvis man er helt nybegynder, så kan man altså holde den nede i hastighed 1. Og når vi lander igen, så kan jeg enten trykke på landknappen, eller bare holde gassen nedad, så lander dronen helt automatisk. Så hvis man har fuld gang i propellerne, flyver rundt derude og gerne vil lande, så tager du bare din venstre styrepind og holder nedad, så lander dronen, og bliver ved med at holde den nedad, så slukker den også for motorerne. Super! Det var alle de fifi, vi skulle have for at komme rigtig godt i gang med S9-dronen. Og husk at se ekstra videoen på alle kameraerne, så hvis du har tænkt dig at købe et ekstra kamera, eller tænkt dig at købe et kamera til dronen, så har den her lille video, hvor der gennemgår alle de forskellige typer kameraer, som passer på S9-dronen. Sådan der, så kommer du vist også rigtig godt i gang.